Her har vi så en Nordic Ocean Craft 22 RB, mener jeg, den hedder. Den er fra 2008, og der er selvfølgelig den her trailer med, det hele det følger med. Og den har ikke sejlet ret meget, efter sigende skulle den have sejlet 80 timer, men det vil I kan se på den næste video. Den øverste bøjle, der er det over spaghuden, det er til wakeboard og sådan noget, og den er lige til at klikke sig af. Det er ikke just en skønhed til båden, men den er, det er muligt bare lige at klikke den af, der skal, mener jeg, ikke bruges værktøj eller noget. Den er lige til at tage af. Motoren, den tager vi også lige næste gang.